Velkommen til MarketTimer.dk. Jeg har lovet jer nogle små eksempler på, hvordan jeg daytrader og, og hvilke metoder og strategier, man eventuelt kan bruge, når man sådan sidder i det daglige og handler. Allerførst skal jeg sige til dig, at hvis du er ny inden for daytrading, så skal du vide, at det er risikabelt. Man skal ikke handle for flere penge, end man kan tåle at tabe. Og i det hele taget skal du vide, at det kan gå rigtig, rigtig stærkt begge veje. Man kan tjene rigtig gode penge, men der kan også tabes penge på det her. Så det er ikke altid, at det er helt så nemt, som det ser ud, når man bare sidder og ser en video. Men det sagt, så er daytrading en spændende verden at begive sig ind i. Og hvis du ikke kender det her på forhånd, så den platform, jeg bruger, den hedder ETX Trader Pro. Og i slutningen af videoen her vil jeg lige give dig nogle kontaktoplysninger, hvis du sidder og tænker, at det her det kunne være spændende at prøve. Så er jeg en af dem, der kan kontaktes, hvis man ønsker at starte op inden for det her day trading. Men lad os prøve at kigge på det. Vi sidder her med det, vi kalder DAX, eller det vil sige i ETX, der hedder det Germany 30, tror jeg det er. Men det er det tyske indeks, DAX, som vi sidder og kigger på på en 5-minutters på en Det vil sige, at hver vores bar her er 5 minutter. Vi kan se, at markedet det er, har kørt sidelands her i, i nat og hen om morgenen, så starter øh, formarkedet her kl. 8 og klokken 9 øh, tager det fra alvor fart. Nu er spørgsmålet så, hvordan pokker skal man vide, hvad retning man skal gå ind i, når vi arbejder med sådan noget øh, på, på så kort sigt her i et indeks. Og der vil jeg prøve at give nogle eksempler. Det her det er den første video i en række af, hvordan man eventuelt kan arbejde med det. Allerførst så er der en, en grundregel. Og selvfølgelig er der undtagelser for den regel, og det er nogle metoder, jeg også er til bruger. Men grundreglen er, at handel altid med trenden. Det vil sige, at hvis du mener, at trenden er nedad, så skal du prøve på at finde en handel, hvor du shorter, det vil sige, satser på, at markedet falder. Hvis trenden går opad, så skal vi finde nogle handler, der går opad. Så hvordan gør man nu det? Jo, det allerførste vi gør, det er, at vi går ind under studies her. Og der finder vi et ganske almindeligt glidende gen gennemsnit. Det er øh, det her, der hedder Simple Moving Average. Den sætter vi til 21 dage. Det er ikke fordi, der er noget magisk i 21, men, øh, men det er nu engang øh, den, som, som ofte bliver sat på her som en, som en standard. Så er reglen, at når vi bevæger os under det 21 perioders glidende gennemsnit, det vil sige, at det er linjen her, det er gennemsnittet for de sidste 21 bar her af 25 minutter. Når vi er under det 21-dages glidende gennemsnit, så må vi kun tage shorthandler. Godt, hvad gør vi så? Jo, vi har haft en kurs, der bevæger sig her øh, ovenover, og øh, på et tidspunkt, der dykker den ned igennem. Og for at vi må tage en shorthandel, der skal vi have en hel bar, der er helt fri af det glidende gennemsnit. Det vil sige, at det er ikke nok at den lukker under, hvis noget af rører ved. Nej, den skal helt ned under, øh, starte under og slutte under. <tryk> det er den første regel. Så skal vi have det, som hedder en. Vi skal kigge efter det, der hedder en inside bar. Og hvad er nu det? Jo, nu er det så dejligt, at vi har Google, så kan vi lige lynhurtigt illustrere det. Når vi snakker om candlestick, så har vi jo øh, en, en. Når candlestick her det er mørkt, så fordi vi har en startkurs her. Vi har en slutkurs her, det vil sige, at kursen er faldet, og så har vi en high on low, øh, og det vil sige, at i løbet af den her bar, det kan være et minut, fem minutter, øh, en dag, en uge, en måned, men i løbet af den her bar, der har kursen været helt heroppe, den har været helt hernede, men den startede her, og den sluttede her. Så skal vi have en inside bar, og inside bars, det er en, hvor vi har en bar her, som ligger inden for high, øh, undskyld, low og high. Af, øh, af den forrige. Det vil sige her, der kan vi se, at low på den her bar er ikke nær så langt nede som low på den her bar, og hej her er ikke nær så højt oppe som high på den her bar. Så det her det er en inside bar, det vil sige, den bliver komplet omsluttet af den forrige. Så langt, så godt. Nu har vi altså en nedadgående trend, fordi vi har en bar her, der ligger under vores 21-periodiske glidende gennemsnit. Så skal vi kigge en bar frem ad gangen. Vi har en bar her, hvor vi siger, den her, den er, det ikke en insight bar, vi kan se, og vi kan købe lige zoome lidt ind, hvis, hvis det er det, vi vil for at få gjort det hele lidt større. Nu sidder jeg på en lidt lille skærm her, så I må lige undskylde, jeg scroller lidt frem og tilbage. Men vi kan se her, at vores low på den her bar, den går længere ned end denne her, så det er altså ikke en insight bar. Så tager vi den næste. Whoops. High her, den er ikke lige så højt oppe som den forrige, og low, den er ikke lige så langt nede som den, som den forrige. Så her har vi altså en valid Insight-bar. Det vil sige, at vi tager lige vores tegneredskab her, så kan vi lige kigge lidt på det. Her har vi altså en Insight-bar. Nu er det ikke fordi, at vi bare hopper til og tager handlen med det samme her. Vi vil godt lige have øh, lidt mere evidens på at trenden den den kører som den skal. Nu er det lidt forskelligt hvad folk gør her, og det er ikke det her, det er ikke sådan en, en strategi som er hugget i sten, I kan gøre med den hvad I vil og tilrette noget af det andet I gør. Nogle går ind og lægger en, en linje ind her. Øh, nu se, vi kan lige tage vores tegneredskab herover. Nogen lægger en linje ind her og siger, at et tick under her, eller hvor meget man nu måler i, men sådan lige under bunden på, på low her, der vil jeg lægge min, min, min salgsordre ind, min shortordre. Personligt kan jeg bedst lide det, øh, at jeg tager den, den sidste sådan markante low, øh, sådan et pivotpunkt her, en, et, et swingpunkt, og så siger, at der vil jeg godt lige se, at den bliver brudt først. Men i det øjeblik, at den bliver berørt, så tager jeg en shorthandel. Nu kan vi lige slette den tidligere her for ikke at skabe for stor forvirring. Sådan der. Det vil sige, at vi går ind og tager en shorthandel her i 11.555. Og der kan vi se, at i det øjeblik, vi gør det, der begynder kursen at falde nedad. Faktisk er vi helt hernede på et tidspunkt i løbet af få bare nede i 533, det vil sige, at vi har lavet 22 point. Til dem der er der ikke beskæftiget er så meget med day trading, kan jeg sige, at 22 point, når vi sådan snakker spread betting, jamen kan man lave det hver dag, så er det så rigeligt til at, kunne leve af. Men her der får vi altså, nogle de sætter targets på, det vil sige, de, de siger, at jeg går efter 20 point, eller 10 point, eller 30 point. Øh, Nogle sætter stop-loss på, og så siger jamen jamen øh, har vi haft vores vores, øh, vores candle her, jamen så tager jeg sådan lige over det, og hvis den bliver brudt, så går jeg ud af handlen, og så lader vi ellers vores stop-loss øh, følge med ned. Øh, det kan man gøre lidt som man vil. I har muligvis jeres egne favorit-stop-loss-metoder. Nogen siger, jamen jeg venter indtil det 21-perioders glidende gennemsnit bliver brudt, og det vil sige, så er I kommet ud herhen Men under alle omstændigheder er det her en måde til at, finde en, en, en trend, tage et, et udbrud på den, tag handlen ved udbruddet og så øh, følge trenden. Vi kan lige prøve at se, om vi kan finde et eksempel mere. Det kan være at vi, det her det er fra i dag, det er den 23. i 7. her 2015. Vi kan lige prøve at spole tilbage til i går. <coughs> Min erfaring er, at der rigtig ofte opstår øh, nogle af de her handler. Øh, lad os prøve at se en gang. Vi har været oppe her bryder ned igen. Ups, nu skal jeg lige se, hvor jeg blev skudt hen her. Lige et øjeblik. Sådan, så er vi der. Vi er her i går. Jeg har lige været ved at kigge lidt på eksemplerne. Vi kommer her oppe fra, bryder ned under den 21 perioders glidende gennemsnit. Vi er lige her over, men så bliver vi skudt ned igen. Vi kan lige prøve at kigge her. Her der er det første gang, vi er helt under. Men vi får den her, den ryger lige under, der har vi ikke en insight bar, det har vi heller ikke her. Og så begynder det at blive lidt for, for bullish, nu ser det ud som om vi vil tage opad. Så begynder vi at bevæge os nedad igen. Her har vi den første bar, som er øh, som er 100% øh, helt fri af. Og vi kan lige prøve at se en gang, vi har ikke nogen insight bars her. Det gør ikke noget, at vi bevæger os lidt nedad. Øh, her kan man sige, at vi har en, en insight bar personligt. Man, man kunne godt være gået ind og tage den her handel, og så kan man sige så var vi jo sikkert rødt ud med et med tab. Personligt vil jeg gerne have, se min insight bare når vi har været nede, enten sådan meget hurtigt som vi så i den første handel, eller også når vi har lige har dykket ned, kommet lidt op igen og så ser Insight Barn heroppe, hvor vi er ved at teste vores glidende gennemsnit. Fordi så kan jeg lægge mit stop -loss lidt tættere på. Hvis jeg skulle lægge mit stop loss et naturligt sted her, så skulle jeg måske meget, meget højt op, øh, og, og, så ville det blive en rigtig dyr handel, hvis, det, hvis den gik modsatte vej. Men det er sådan lidt en, en temperamentssag. Personligt kan vi, vil jeg tage denne her øh, og sige, at her der har vi sådan en, en, en lille tvivlskandel, som samtidig er, er jeg ret sikker på, så vidt jeg kan se, så er det en inside bar. Nogle gange skal man lige zoome lidt ind, men så vidt jeg kan se, så er den i hvert fald inden for rammerne af den tidligere. Så kan vi se, at vi kan tage en, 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 short order lige under her. Måske vil vi gå, gå ned under bunden her igen, alt efter hvor, hvor, aggressiv vi er. Men hvis vi tager ordren her, lad os sige, at vi går ind i kurs... Hvad blev det? Det blev kurs lige omkring 530. Der går vi ind her, og så shorter vi den. Og så følger vi den ellers med nedad. Alt efter øh, hvad man er til med price action, jamen så her der har vi et vendingscandle og her bliver det ovenikøbet bekræftet, så man kan sige, her der går vi, kunne vi gå ud i, i 505, vi gik ind i 530, så det vil sige at der var 25 point her. Nogen vil sige, jamen øh, vi vil se den lukke over det 21-dages glidende gennemsnit, jamen så vil man få turen ned, sidde og bide lidt negle her, tage en tur mere ned her, og, igen, så er det forskelligt, hvordan man, man, nogen har, bruger det, der hedder ATR, til og at, som sådan et trailing stop loss. Personligt tror jeg, hvis jeg har siddet og kigget på denne her, så vil jeg nok være gået ud, når vi har vendingskantet, og det bliver brudt op af, det vil sige sådan her omkring de de 500-505 stykker. Øh, men igen, så er der nogle ganske nemme pointe at hente her. Og hvis vi spoler tilbage dag for dag, jamen så er der faktisk hver dag på alle markeder øh, nogle muligheder for det. Her kan vi se en, hvis vi lige tager, det er endda fra morgenstunden af i går, tror jeg det er. Øh, vi bryder op igen det 21-perioders glidende gennemsnit. Vi har den første, jeg tror enten her eller her, som er helt fri af. Så har vi et, jeg ja, lige ved at tro, vi har, Ah, det er måske lige knap og nok, at vi har et, et insight, en insight bare her. Hvis vi havde, jamen, så skulle vi tage vores, lang, øh, vores longhandel her. Øh, og der kan man sige, der var så måske ikke nær så meget krudt i den, men tit så er der mulighed for at vende hurtigt rundt. Hvis jeg er inde i sådan en handel her, og den skyder opad, øh, og den så laver sådan et konsolideringsområde her, så gør jeg tit det, at jeg rykker mit stop -loss meget tæt op under de her tyvels candles, fordi i det øjeblik, den så bryder ned igen, men så kommer jeg lynhurtigt ud, og så har jeg ikke tab af af betydning på den her. Jeg vil sige, at når jeg har siddet og kigget på de her handler, så er det uhyre sjældent, at jeg går ind i en lang handel her, og så den i næste bar bare vender rundt og skyder mig i, i makstab. Det er tit sådan, at jeg i hvert fald om ikke andet har mulighed lige for at rykke mit stop loss en lille smule opad, så hvis den vender rundt, som den gør her, jamen så bliver det, hvis vi går, hvis vi går ind her, jamen så er der nogle ganske få point ned at tage som tab her, og så går der ikke ret lang tid, så kommer der en, en mulighed mere. Øh, selvfølgelig kommer der tab på den, men min erfaring er, at det er en glimrende måde at, at hente nogle, nogle gode små 10 og 20 points handler i løbet af en dag. Nu kan I selv prøve at teste den lidt af, det er altid en god idé at prøve at backteste den, prøve at lege lidt med, hvad ville der være sket ved, hvad, ved, ved min form for, for, for stop-loss, øh, ville det så være en rigtig god idé, skulle jeg lave mit stop-loss lidt om til lige præcis den her metode osv. Men en fin lille teknik til dem af jer, der sidder og tænker, hvordan hulen får jeg fat, på at starte med at lave det her day trading. der kan det her være en, en ganske fin lille øvelse til at få sat de første handler, som er sådan nogenlunde sikre og ikke alt for, for risikofyldte. Som altid, så er I velkommen til at skrive til mig. Jeg har jo hjemmesiden markettimer.dk der kommer alle videoerne. Jeg ved, der lige har været lidt forsinkelse på. Vi har haft lidt lidt bøvl med at uploade dem. Men, men her der kommer videoerne ind og ligge. Denne her vil for eksempel komme til at ligge under undervisning, og der vil I kunne finde ETX. Jeg er selvfølgelig også at finde ind på YouTube kanalen, og nedenunder min min YouTube her, der vil være et link. Der kan I se i tekstboksen, der vil komme et link, som I kan trykke på, hvis I kunne tænke jer og oprette jer som ETX-kunder, så er det muligt at gøre det gennem mig, så får jeg en lille smule ud af det for ulejligheden. Men ellers er I altid velkommen til at skrive til mig. Jeg er at finde på Facebook under Markettimer, Der kan I finde mig markettimer.dk. Og jeg skriver rigtig meget ind på det, der hedder Danish Day Trading, også ind på Facebook. Og ellers kan I skrive e-mails til mig på hh-markettimer.dk Tak for nu, og rigtig god handel derude.